Hej, jeg læser fra det gamle testamente fra 1931, Dommerbogen kapitel 14. En gang Samson kom ned til Timna, så han en af filisternes døtre der, og da han kom tilbage derfra, fortalte han sin fader og moder det og sagde, Jeg har set en kvinde i Timna, en af filisternes døtre. Nu må I hjælpe mig at få hende til hustru. Hans fader og moder svarede ham, findes der ingen kvinde blandt dine landsmænds døtre, der i hele dit folk, siden du vil gå hen og tage den hustru hos de ormskårne filister? Men Samson svarede sin fader, nej, hende må du hjælpe mig til, til det er hende, jeg synes om. Hendes fader og moder forstod ikke, at de kom fra Herren, som søgte en anledning til strid over for filisterne. På den tid havde filisterne nemlig magten over Israel. Samson tog nu med sin fader og moder ned til Timna. Da de nåede vingårdene uden for Timna, se, der kom en ung løbebrølende imod ham. Så kom Herrens ånd over ham, og han synderrev den med sine bare hænder, bare næver, som var det et gedekid. Men sine fader og moder fortalte han ikke, hvad han havde gjort. Derpå drog han ned og bejlede til kvinden, til Samson syntes om hende. Da han efter nogen tids forløb vendte tilbage for at ægte hende, gik han hen for at se til løvens ossel. Og se, der var der en bisværm og honning i løvens krop. Han tog da honningen i sine hænder og spiste deraf, mens han gik videre, og da han kom til sin fader og moder, gav han dem noget deraf, og de spiste. Men han sagde dem ikke, at han havde taget honningen fra en løvens krop. Så drog Samson ned til kvinden, og de holdt gilde, som de unge havde for skik. Da de så ham, udvalgte de 30 brudsvende til at ledsage ham. Og Samson sagde til dem, jeg vil give eder en gåde at gætte. Hvis I i løbet af 7 gildedage kan sige mig løsningen, vil jeg give eder 30 linnede kjortler og 30 sæt klæder. Men kan I ikke sige mig, den kan I give mig 30 linnede kjortler og 30 sæt klæder? De svarede, sig din gåde frem og lad os høre den. Da sagde han til dem, fra æderen kom æde, fra den stærke sødme. Men da de 3 dage var omme, havde de ikke kunnet gætte gåden. Og den 4. dag sagde de til Samsons hustru, lok din mand til at sige os løsningen, ellers brænder vi dig og din faders hus inde. Har I budt os herhen for at tage alting fra os? Der hang Samsons hustru ved ham med gråd og sagde, du hader mig jo og elsker mig ikke. Du har givet mine landsmænd en gåde at gætte, og mig har du ikke sagt løsningen. Han svarede hende, jeg har ikke sagt min fader og moder den, og så skulle jeg sige dig den. Men hun hang over ham med gråd. De 7 dage gildt varede, og den 7. dag sagde han hende løsningen, fordi hun plagede ham. Så sagde hun sin landsmænd grådens løsning. Og den 7. dag, før han gik ind i kammeret, sagde byens mænd til ham, hvad er sødere end honning, og hvad er stærkere end en løve? Og han svarede dem, havde I ikke pløjet med min kalv, havde I ikke gættet min gåde. Der kom Herrens ånd over ham, og han drog ned til Askelon,
slog 30 mænd ihjel der, trak deres tøj af dem og gav klæderne til dem, der havde sagt løsningen på båden. Og hans vrede blussede op, og han drog tilbage til sin faders hus. Samsons hustru blev givet til den brudsvend, som havde været hans brudfører. Det var det kapitel.